Det er ferie. Ja, ferie. Mor, far, vågn op. Hvad? Vi har lavet en klistermærkebog med alt det, vi skal lave. Husk, at vi allerede har planlagt en masse sjove ting. I skal lege med muffin hen i parken, bedstefar kommer, og vi skal også en tur på stranden. Hey Bingo, kom, vi kan lege havfruer. Hurra! Klap lige hesten, piger. Før I leger, så skal I altså rydde jeres legetøj op. Ej, behøver vi virkelig? Ja, det ligner en zoologisk have dernede. Det er jo fordi, vi leger suge. Okay, det forklarer det jo. Skal jeg ikke hjælpe jer? Okay. God plan, venner. Så får jeg lige en lille en på øjet. Ej. Denne episode af Bluey hedder Ferie. Okay, så skal vi på dyrejagt. Vi kan lege, at dyrene er stukket af fra zoologisk have. Ja, god idé. Nej, en fritgående løve. Vi må fange den. Hov, en pingvin. Hvad i alverden laver han her i den her sommervarme? Sådan, pingvinen er neutraliseret. Den snedige lille bandit. Mod legeværelset. En abe med flotte underhyldere. Kom her, lille ven. Du milde makron, der kryber kravl over alt. Kom, vi starter med edderkoppen. Pyha, det er bare gummi. Grådanser. Hurtigt, vi må redde ham. Bluey, se. Kan vi lege holde oppe? Ja, selvfølgelig. Giv mig den. Hurra, holde oppe. Husk nu, vi skal ramme ballonen for at holde den i luften, og den må ikke røre ved jorden. Vi er så klar. Du. Kom, vi kan spille ud i baghaven. I er virkelig blevet gode til det. Jeg er holde oppe ekspert. Ja, det er perlet. Bare husk, at ballonen på ingen måde må ramme græsset. Se lige der. Nora. Ballonen! Nej. Den fløj ind gennem vinduet. Ja, spillet er slut. Så må jeg vist hellere tilbage i sengen. Nej, vi skal finde den. Kom nu. Der er den. Men vi kan ikke nå den. Så må vi rykke lidt rundt på tingene. Først skal vi flytte den stribede kasse foran barnevognen. Den ser tung ud. Jeg hjælper dig. Hvis den er for tung, kan far nok hjælpe. Eller mor. Godt klaret. Vi er der næsten. Wow, barnevognen er tung. Du skal nok have et ekstra sæt muskler for at flytte den. Sådan der. Samarbejde er vejen frem. Okay, nu snupper vi ballonen. Ja! Hvad er det? Hov, det er et billede af mig som barn. I meget gamle dage. Mener du 80'erne? Ja. Hvad er det, der er på bagsiden? Ha! Vildt! Det havde jeg helt glemt. Da vi var små, begravede jeres onkel Stribe, onkel Rod og jeg en skat og tegnede det kort her, så vi kunne finde den igen. Det er et skattekort. En skat. Skal vi finde den? Tja, det her er kun en del af kortet. Vi skal også have delene fra onkel Rod og onkel Stribe, så vi kan se, hvor vi skal lede. Ej, piger. I vil da ikke bruge ferien på at lede efter fars gamle skrald? Jo, vi vil. Kom nu. Tja. Måske kan I spørge onkel Stribe, når I ser ham i morgen. Det ser ud til, at vi skal på skattejagt, unger. Hurra! Okay, folkens. Lad os tage hen i parken med onkel Stribe og Muffin. Nej. Hvad? Nej, ikke klistergecko. Denne episode af Bluey hedder Redningsaktion. Kom, unger. Vi kommer for sent til at mødes med Muffin og onkel Stribe. Men jeg skal fange gekse. Bingo, det tager alt for lang tid. Vi kan hjælpe med at få gekse ned. God idé. Lad os finde noget at stå på. Der er for langt. Vi kan ikke nå den. Kom, unger, lad os tage i parken. Jeg finder noget blødt gekse kan lande på. Bare lige hvis.
Kom nu, skat. Vi kan spørge onkel Stribe, om han har sin del af kortet. Hurra! Vi er her. Hvor skal vi mødes med Muffin og Stribe? Lad mig se. Henne ved slottet. Ved slottet? Har jo gigantisk. Bluey, hvor er slottet henne? Det ved jeg ikke, men jeg kan finde ud af det. Vi kan gå op på toppen af rutsjebakken. Nå ja, vi kan se ud over hele parken deroppe fra. Okay, vi kan smutte op og se, om vi kan få øje på Muffin og Stribe. Okay. Sikke en udsigt. Se, om I ikke kan få øje på slottet. Jeg kan ikke se det. Heller ikke mig. Træerne er i vejen for mig. Vil du op på mine skuldre? Du får en bedre udsigt, hvis du kommer op. Okay. Kom så, Bingo. Scanner, scanner, scanner. Se derovre. Vi fandt dem. Jubidu. Før an, piger. Hej, Muffin. Hej, Bluey. Hej, Bingo. Du ser godt ud, makker. Ja, Muffin ville lege klæde ud leg. Flot diadem, Muffin. Tak, jeg er en prinsesse. Hvad skal vi lege? Vi kan lege jorden er giftig. Ja. Jeg tror ikke, prinsesser kan lege jorden er giftig. Jeg tror, at de mest bare står og vinker og ser pæne ud. Ny idé. Du kan være en prinsesse i et tårn, og vi skal lege jorden er giftig for at redde dig. Ja, men I skal også være klædt ud. Okay. Far! Ja, Muffin. Hvor er mit klædt ud tøj? Vi skal bruge det til jorden er giftig. Du glemte vist hen på legepladsen med den flyvende ræv. Vi skal nok hente det. Okay, så smutter vi. Okay, små festaber. Hvor er det klæde ud, tøj? Jeg tror, jeg ved det. Flot klaret. Vi snupper og smutter. Stop. Du må ikke røre jorden. Hvad? Vi leger jo, at jorden er giftig, ikke? Nej, der er giftig jord overalt. må Men klatre og hvordan hoppe kommer vi hele hen vejen til derhen. Muffins tøj, uden at røre jorden? Hurra! Vi fandt det. Godt klaret. Videre til den næste. Det er langt væk. Ja, det er. Men med den frø der kan vi hoppe derover. Skal man gøre noget, skal man gøre det ordentligt. Bare. Vi fandt det. Tak, Bluey og Bingo. Okay, legender. I må have det. Far smækker lige fødderne op. Nej, du skal være med til klæd ud leg. Kom nu. Okay. En leg. Hurra! Er alle tilfredse med deres udklædning? Ja. Nej. Du ser smuk ud, makker. Men der er mere i udklædningskassen, hvis du vil skifte kostyme. Helt klar. Godt, nu skal vi redde prinsessen. Jeg er spændt. Okay, folkens. Som før. Vi skal finde den rigtige vej for at redde prinsesse Muffin. Okay, men vi skal gøre det uden at røre jorden. Vi fandt dig. Prinsesse Muffin, vi er kommet for at redde dig. Godt. Det er kedeligt at vinke og se pæn ud. Her er din belønning for at redde mig. Funkende. Muffin. Kom så, Muffin. Vi skal hjem og spise frokost. Okay, far. Piger, var der noget, I ville spørge onkel Stribe om, før vi går? Nå ja. Onkel Stribe, kan du huske, at du talte et skattekort, dengang du var lille? Husk det. Jeg glemmer det aldrig. Jeg har det stadig i min pung. Hurra! Her, se selv. Hurra! Onkel Stribe, hvad er skatten? Jo, da vi var børn, havde vi det bedste legetøj i hele verden. Det var... Far, jeg skal tisse. Kom nu. Et øjeblik, Muffin. Men jeg skal tisse. Beklager, piger. Vi må smutte. Tab det nu ikke. Farvel, Bluey. Farvel.
Farvel, Bingo! Farvel, Muffin. Se, Bingo. Vi fik endnu et stykke af kortet. Vi mangler kun det sidste. Hurra! Vågn op, piger. Onkel Rod er her. Vent, du kan ikke komme forbi. Hvad? Hvorfor ikke? Exe er stadig deroppe. Nå, men jeg vil åbne døren. Og I skal huske at spørge onkel Rod om skatten. Nej. Hallo? Er der nogen? Kan du møde os om bagved? Okay, jo. Okay, kom så. Hvor er onkel Rod? Hallo? Er der nogen? Vi er her, makker. Hvad så? Sprinklerne er tændt. Og? Jeg har lige fået nyt hår. Vi må endelig ikke ødelægge din flotte frisyre. Okay, vi kommer og redder dig. Ja, vi Der klarer er kun én sprinkler tilbage. Skynd jer! Sørens, vandhanen er på den anden side. Måske kan vi flytte bænken og hoppe over buskene. Onkel Rod. Onkel Rod, tog du skattekortet med? Det gjorde jeg. Jeg har også taget din julegave med. Men det er april. Ja, undskyld, den kommer så sent. Pludergøj! Det er den nye model åbenbart. Nu med 100% mere pludren. Hvor skønt. Denne episode af Bluey hedder Pludergøj. Hvad har du gjort? Hvad? Nu skal vi også gemme den her. Vent, gemmer I legetøjet? Ikke alt legetøjet. Bare lige den. Brutalt. Mor, far, se hvad Pludergøj kan. Jeg er sulten. Den stemme. Jeg er sulten. Jeg er sulten. Hvad skal vi give den? Giv mig sunde ting. Giv mig sunde ting. Hvilke sunde ting? Kom, vi kigger i køkkenet. Jordbær er sunde, er de ikke? Rigtigt stump. Tag dem. Klaret. Jordbærne er i hus. Nu kan vi give dem til Pludergøj. Nam, nam, nam. Chip, chip. Dejligt, det er overstået. Jeg er sulten. Igen. Giv mig pivende ting. Giv mig pivende ting. Værsgo, min ven. Far, den piver ikke. Ja, det opdager den aldrig. Mwah, mwah. Giv mig pivende ting. Giv mig pivende ting. Godt klaret, Marker. Det her er din skyld. Vi skal finde noget, der piber. Hvad med en badeand? Ja, ud på badeværelset. Kom så. Anden er nede i badekarret. Lad os bruge skamlen, så vi kan nå kanten af badekarret. Vi skal have anden. Pas på, Bingo. Du bliver våd. Ja. Hvis vi tænder for vandet og fylder karret op, så flyder anden op, så vi kan tage den. Nam, nam, nam. Chip, chip. Py. Men i det mindste er det lærerigt. Jeg er sulten. Stop det nu. Giv mig smukke ting. Giv mig smukke ting. Noget smukt. Blomster på terrassen. Kom så. Plante, den vokser. Godt klaret alle sammen. Nu kan vi fodre bæstet nedenunder. Værsgo, Pludergøj. Her er noget smukt. Nam, nam, nam. Chip, chip. Vi klarede det. Hurra! Okay. Det var også nok for i dag. Unger, tager I Pludergøj med ind på legeværelset? Okay, mor. Hvad? Pigerne elsker den. Men de får da lidt motion. Jeg skal nok betale. Mor, far, hjælp. Pludergøj er gået amok. Fang den. Chip, chip. Hold godt fast. Farvel til Pludergøj, håber jeg. Unger, I skal huske at spørge onkel Rod om kortet. Nå ja. Onkel Rod, må vi se din del af skattekortet? Selvfølgelig. Jeg har det her i pungen. Jeg kan huske, da vi begravede skatten. Det er en sjov historie. Giv mig firkantede ting. Hey, min pung. Kortet. Efter den. Hey, hvor er den? Jeg kan ikke rigtig lide at have er så stille.
Måske skal vi tjekke skabene eller andre mulige gemmesteder. Vi fandt den. Vent. Er den nye pludregøj ikke rød? Jo. Hvilken pludregøj er det her? Det ligner den far sagde gik i Gør det? Ja, vi skal finde vores nye pludregøj. Jeg tror, jeg kan høre den. Hvor kommer lyden fra? Den er vist nedenunder igen. Der er den. Hurtigt! Fang den! Jeg har den! Åh! Klar den. Altså, hvornår løber batteriet tør på den tingest? Forhåbentlig snart. Hurra! Det var afslappende. Et stykke af kortet, som lovet. Tak, onkel Rod. Tænk, at du har haft det i alle de år. Selvfølgelig. Mit hår ser brandgodt ud på billedet. Bluey, vi har fundet de 3 dele. Nu kan vi læse skattekortet. Hvad står der? Jeg ved det. Det er floden. Gemte I skatten ved floden? Seriøst? Ja, seriøst. Kan vi tage derhen? Ja, til skatten. Hurra! Troede, at den var på taget, men så faldt den ind gennem køkkenvinduet og begyndte at snige sig rundt i huset. Og vi vidste bare slet ikke hvad. Mor, kan vi tage hen til floden? Ikke nu, unger. Bedstefar er på besøg. Vi havde jo aldrig prøvet at fange et af de her væsener før. Mor? Bluey. Skal jeg ikke lege lidt med dig, så mor kan fortælle færdig? Okay. Bluey, vi kan lege. Okay. Hov, vent lidt. Ja, magisk xylofon. Jeg troede, du ville hjælpe. Den må du selv klare. Frys. Denne episode af Bluey hedder Skatten. Hvad er der sket med ham? Det er børnenes magiske xylofon. Når de slår på den og siger frys, så skal man stå helt stille. Hvor længe? Indtil de slår på xylofonen igen og siger, tør op. Det lyder hårdt. Hvorfor kan de, der ikke er frosne, ikke bare redde den, der er? Altså, det leger vi ikke normalt. Men vi kan prøve. Men hvordan tør vi folk op uden xylofonen? Vi kan bruge vores haler. Hvad? Kan vi prøve igen med de nye regler? Ja da. Lad os tage en prøverunde. Du kan øve dig på mig, hvis du vil. Bedstefar er fuldstændig frossen. Nu skal vi prøve at tørre ham op. Igen! Igen? Så vi er sikre på, at vi kender reglerne. Okay så, unger. Godt klaret. Bedstefar er bundfrossen igen. Kom, vi dasker til hans hale for at tørre ham op. Jeg kan lide de nye regler. Det tænkte jeg nok. Jeg springer den næste runde over. Hvis jeg fryser og tør igen, så ender det med, at halen falder af. Mors og fars tur. Skønt. Skønt. Jeg elsker de nye xylofonregler, men kan vi tage hen til floden nu? Hvorfor er I så interesseret i floden? Der er en begravet skat. En skattejagt, hva'? Jeg kan da hjælpe jer. Vil du? Har I jeres udstyr klar? Udstyr til skattejagten? Det er bedst at være beredt. I skal finde en skovl, insektspray og nogle skraldeposer. Far, hvad skal vi bruge de her skraldeposer til? Hvis det regner, mød mig ved postkassen, når I har fundet det hele. Okay, unger, I hørte, hvad bedstefar sagde. Vi henter tingene. Hurra! Lad os gå ud i køkkenet og hente skraldeposerne først. Vent, hvor lagde vi dem egentlig? Jeg lagde dem højt oppe, fordi pigerne brugte dem som faldskærme til deres bamser. Hent en stol, så kan vi nå dem. Der er skovlen. Ej, hvorfor er den helt deroppe? Vi vil bygge et bjerg til Tæppeøen. Okay, så må vi hoppe langs siderne af bjerget for at få fat i skovlen. Hurra! Okay, poser og en skovl. Så er vi klar. Vent, Hvad er der, Bingo? du glemte insektsprayen. Nå ja, hvor har vi nu lagt den? Jeg tror, den er på vores værelse. Hvad i alverden laver den på? Nå, glem det. Vi må gå op og kigge. Er den? Hvordan skal vi nå den? Vi kan hoppe i sengen for at komme højt nok op. Bare vær forsigtige, okay? Lad mig se. Nu skal vi finde Skraldeposer, bedstefar. skovl og insektspray. Det var det hele. Hvordan gik det? Har I fundet det hele? Ja! Sådan.
Så skal vi på skattejagt. Så det her er floden, hva'? Det minder mig om krattet, du legede i, Chili. Ja, faktisk. Ved du, hvor vi skal hen? Kan du se det træ der? Vi skal den her vej. Kom nu. Vent lidt, I to. Vær nu forsigtige, lover I det? Ja, pas på gasolopenterne. Ej, de findes altså ikke. Okay, jeg fører an. Se jer nu godt for at passe på alle sammen. Men han ved ikke, hvor vi skal hen. Jeg har kortet. Kom nu. Vi må hellere følge med. Kom så, Bingo! Bedstefar har fundet en genvej gennem floden. Men vandet er for dybt. Vi må finde en anden vej. Vi må holde os i vandkanten i stedet. Vi kan hoppe derhen på stenene. Der er for langt. Hvis vi flytter stenen der, så kan vi nå derover. God idé. Nu kan vi hoppe fra sten til sten. Pas på de glatte sten. Hov! Jeg gynger. Vi må hoppe over grenen der for at komme hen til stenen. Afsted. Forsigtig. Og klaret alle sammen. Hvad så nu? Vi er tæt på. Vi skal op på skråningen. Er du klar, Bingo? Yep. Der var I endelig. I har vist taget en omvej eller to. Langsomt, men sikkert. Kom, vi skal videre. Vi må følge stien, der går ind mellem træerne. Men hvordan ved han, hvor vi skal hen? Okay, vi er der næsten. Nej. Myg! Hurtigt, insektssprayen. Ja, vi redder dig, bedstefar. Tak for redningsaktionen. Godt, du huskede en sexbrain, far. Hvad er der derhenne? Floden er... Hvad er der sket? Det er vist lang tid siden, der har været nogen her. Hvor trist. Her plejer jo at være så smukt. Ja, der er kun én ting at gøre. Kom nu, skatten render jo ingen steder. Hvad skal vi? Vi kan starte der, hvor der er helt tørt. Det ser ud til, at noget blokerer for vandet. Vi skal fjerne alt skraldet. Vi kan starte med at fjerne tingene på venstre side af floden. Det er heldigt, at vi har skraldeposer med. Jeg holder den, så du kan samle skraldet og kaste det i. Her ser allerede pænere ud. Se lige spagområdet, unger. Der er mere skrald, vi må samle op. Der er stadig plads i posen. Jeg bliver her, så kan du kaste skraldet. Kom nu. Nu er her smukt. Virkelig. Godt skuldre alle sammen. Det er bare... har ser bekendt ud. Det minder mig om dengang vi... mand! Det er jo lige her. Hvad? Er vi her? Vi er der næsten. Seriøst? Ja, seriøst. Hurra! Det er lige herhenne. Kom med mig. Den her vej. Deroppe. Bare det er for højt. Der er nogle sten her. I kan bygge en trappe med dem. God idé, far. Kom, unger, vi klør på. I klarede den. Hvad så nu, bandit? Den her vej. Følg med. Der er en sten i floden. Vi kan hoppe over på den. Ja, vi må håbe, den ikke gynger. Vi er der næsten. Nora, stenen er gigantisk. Hvordan kommer vi over? Vi må bruge alle vores kræfter og samarbejde. Kom, venner. Vi skubber på samme tid. Ja, far. Uha, den var tung. Kom, det er lige rundt om hjørnet. Vi skal bare over vandet og over på øen der. Sagde du ikke, at vi næsten var fremme? Hey, Kan du se den? hey, Det er den bedste ferie nogensinde. ikke endnu. Aha, der er noget her. Er du klar? Det er ikke en skat. Det er bare en gammel dukke. Hey, det er en actionfigur, ikke en dukke. Det er Powerbloke, vores yndlingslegetøj. Hvis han var jeres yndlingslegetøj, hvorfor begravede I ham så? Vi blev nødt til det. Hør her. Powerbloke var den sejeste actionfigur i verden, men vi var 3 om at dele ham. Gjorde I så det? Nej, slet ikke. Vi skændtes altid om, hvem der måtte lege med ham. Som regel var det mig og Rod, der vandt, fordi vi var de største. Det var ikke fair. Sådan er brødrestump.
En dag havde vi et stort skænderi. Så stort, at vores far sagde, at han ville fjerne Powerbloke. Hvad gjorde I? Vi besluttede os for at gemme Powerbloke et super hemmeligt sted. Vi tegnede et kort og delte det i 3. Planen var at tage tilbage og grave ham op senere, men vi glemte det. Det var jul, og vi fik en masse nyt legetøj. Jeg glemmer aldrig mit legetøj. Sikkert ikke, men du må da indrømme, at det er en temmelig sej skat. Vent bare til Stribe og Rod ser det her. Okay, unger, vågn op. Vi tager til stranden om 5 minutter. Hurra! Bingo. Har du husket at børste tænder? Jeg glemte det. Okay, vi løber om kap ud på badeværelset. Ja! Hvad er der galt, Bluey? Du har været stille siden floden. Det er bare... Vi har spildt hele ferien på at finde en skat, som slet ikke var rigtig. Bare noget gammelt legetøj. Beklager, skat. Det er den værste ferie nogensinde. Ikke alle skatte funkler eller er lavet af guld. Nogle ting er bare skatte, fordi de er fyldt med gode minder. Det er mig og Bingo, der leger hold oppe. Når jeg er pakken. Jeg kunne godt lide de kostyme, Ja, ja. Det er pludregøj. Godt, at vi kunne fange ham. Og se der. Bingo og jeg klarede alle de mange svære spring. Jeg er glad for, at du fandt dit gamle legetøj, far. Tak, Bluey. Der er ikke nogen billeder på den sidste side. Nemlig. Den har vi gemt til i dag. Hvad siger du? Er du klar til en sidste feriedag? Ja! Gekse, du klarer den. Hurra! Okay, unger. Vi skal på stranden. Ja! Bluey, det er den bedste ferie nogensinde. Hurra! Godt klaret. Du gennemførte episoden. Nu kan du lege magisk xylofon. Det er ferie! Ja, ferie. Mor, far, vågn op! Hvad? Vi har lavet en klistermærkebog med alt det, vi skal lave. Husk, at vi allerede har planlagt en masse sjove ting. I skal lege med Muffin hen i parken. Bedstefar kommer, og vi skal også en tur på stranden. Hey Bingo, kom, vi kan lege havfruer. Hurra! Klap lige hesten, piger. Før I leger, så skal I altså rydde jeres legetøj op. Ej, behøver vi virkelig? Ja, det ligner en zoologisk have dernede. Det er jo fordi, vi legede suge. Okay, det forklarer det jo. Skal jeg ikke hjælpe jer? Okay. God plan, venner. Så får jeg lige en lille en på øjet. Ej. Denne episode af Bluey hedder Ferie. Okay, så skal vi på dyrejagt. Vi kan lege, at dyrene er stukket af fra zoologisk have. Ja, god idé. Så mange kasser. Ja, der var jo en, der skulle sætte dem i garagen. Nej, en fritgående løve. Vi må fange den. Jubidu, kom, nu kan vi kigge i stuen. Hov, en pingvin. Hvad i alverden laver han her i den her sommervarme? Sådan,
Pingvinen er neutraliseret, den snedige lille bandit. Mod legeværelset. En abe med flotte underhyldere. Kom her, lille ven. Du milde makron, der er kryb og kravl overalt. Kom, vi starter med edderkoppen. Pyha, det er bare gummi. Grådanser! Hurtigt, vi må redde ham. Bluey, se! Kan vi lege holde oppe? Ja, selvfølgelig. Giv mig den. Hurra, holde oppe! Husk nu, vi skal ramme ballonen for at holde den i luften, og den må ikke røre ved jorden. Vi er så klar. My movie game. Like and subscribe. Jubidu! Kom, vi kan spille ud i baghaven. I er virkelig blevet gode til det. Jeg er holde oppe ekspert. Ja, det er perlet. Bare husk, at ballonen på ingen måde må ramme græsset. De unger er ret gode til at holde oppe. En gang til. Se lige der. Nora! Ballonen! Nej. Den fløj ind gennem vinduet. Nå ja, spillet er slut. Så må jeg vist hellere tilbage i sengen. Nej, vi skal finde den. Kom nu. Hvilket rum fløj den ind i? Hvem ved med det her hus? Vi må lede indtil vi finder den. Ja, chef. Okay. Smut ovenpå og find den. Ingen ballon her. Der er den. Men vi kan ikke nå den. Så må vi rykke lidt rundt på tingene. Først skal vi flytte den stribede kasse foran barnevognen. Den ser tung ud. Jeg hjælper dig. Hvis den er for tung, kan far nok hjælpe. Eller mor. Godt klaret. Vi er der næsten. Wow, barnevognen er tung. Du skal nok have et ekstra sæt muskler for at flytte den. Sådan der. Samarbejde er vejen frem. Okay, nu snupper vi ballonen. Yeah! Hvad er det? Hov, det er et billede af mig som barn. I meget gamle dage. Mener du 80'erne? Ja. Hvad er det, der er på bagsiden? Ha! Vildt! Det havde jeg helt glemt. Da vi var små, begravede jeres onkel Stribe, onkel Rod og jeg en skat og tegnede det kort her, så vi kunne finde den igen. Det er et skattekort. En skat. Skal vi finde den? Tja, det her er kun en del af kortet. Vi skal også have delene fra onkel Rod og onkel Stribe, så vi kan se, hvor vi skal lede. Ej, piger. I vil da ikke bruge ferien på at lede efter fars gamle skrald? Jo, vi vil. Kom nu. Tja. Måske kan I spørge onkel Stribe, når I ser ham i morgen. Det ser ud til, at vi skal på skattejagt, unger. Hurra!
Godt klaret. Du gennemførte episoden. Nu kan du lege holde oppe. Okay, folkens. Lad os tage hen i parken med onkel Stribe og Muffin. Nej. Hvad? Nej, ikke klistergecko. Denne episode af Bluey hedder Redningsaktion. Kom, unger. Vi kommer for sent til at mødes med Muffin og onkel Stribe. Men jeg skal fange gekse. Bingo, det tager alt for lang tid. Vi kan hjælpe med at få gekse ned. God idé. Lad os finde noget at stå på. Der er for langt. Vi kan ikke nå den. Kom, unger, lad os tage i parken. Jeg finder noget blødt, gekse kan lande på. Bare lige hvis. Kom nu, skat. Vi kan spørge onkel Stribe, om han har sin del af kortet. Hurra! Vi er her. Hvor skal vi mødes med Muffin og Stribe? Lad mig se. Henne ved slottet. Ved slottet? Har jo gigantisk. Bluey, hvor er slottet henne? Det ved jeg ikke. Men jeg kan finde ud af det. Vi kan gå op på toppen af rutsjebakken. Nå ja, vi kan se ud over hele parken deroppe fra. Okay, vi kan smutte op og se, om vi kan få øje på Muffin og Stribe. Okay. Wow, sikke en udsigt. Se, om I ikke kan få øje på slottet. Jeg kan ikke se det. Heller ikke mig. Træerne er i vejen for mig. Vil du op på mine skuldre? Du får en bedre udsigt, hvis du kommer op. Okay. Kom så, Bingo. Scanner, scanner, scanner. Se derovre. Vi fandt dem. Jubidu. Før an, piger. Hej, Muffin. Hej, Bluey. Hej, Bingo. Du ser godt ud, makker. Ja, Muffin ville lege klæde ud leg. Flot diadem, Muffin. Tak, jeg er en prinsesse. Hvad skal vi lege? Vi kan lege jorden er giftig. Ja. Jeg tror ikke, prinsesser kan lege jorden er giftig. Jeg tror, at de mest bare står og vinker og ser pæne ud. Ny idé. Du kan være en prinsesse i et tårn, og vi skal lege jorden er giftig for at redde dig. Ja, men I skal også være klædt ud. Okay. Far! Ja, Muffin. Hvor er mit klædt ud tøj? Vi skal bruge det til jorden er giftig. Du glemte vist hen på legepladsen med den flyvende ræv. Vi skal nok hente det. Okay, så smutter vi. Okay, små festaber. Hvor er det klæde ud tøj? Jeg tror, jeg ved det. Flot klaret. Vi snupper og smutter. Stop. Du må ikke røre jorden. Vi leger jo, at jorden er giftig, ikke? Nej, der er giftig jord overalt. må Men klatre hvordan og kommer hoppe vi hele hen vejen til derhen. Muffins tøj, uden at røre jorden? Hurra! Vi fandt det. Godt klaret. Videre til den næste. Det er langt væk. Ja, det er. Men med den frø der kan vi hoppe derover.
Skal man gøre noget, skal man gøre det ordentligt. Bare... Godt gået, piger. Nu skal vi tilbage og lege med Muffin. Vi fandt det. Tak, Bluey og Bingo. Okay, legender. I må have det. Far smækker lige fødderne op. Nej, du skal være med til klæd ud leg. Kom nu. Ja, okay. En leg. Hurra! Er alle tilfredse med deres udklædning? Ja. Nej. Du ser smuk ud, makker. Men der er mere i udklædningskassen, hvis du vil skifte kostyme. Okay, klar. Godt, nu skal vi redde prinsessen. Jeg er spændt. Okay, folkens. Som før. Vi skal finde den rigtige vej for at redde prinsesse Muffin. Okay, men vi skal gøre det uden at røre jorden. My movie games. Like and subscribe. Vi fandt dig. Prinsesse Muffin, vi er kommet for at redde dig. Godt. Det er kedeligt at vinke og se pæn ud. Her er din belønning for at redde mig. Funklende. Tak, Muffin. Kom så, Muffin. Vi skal hjem og spise frokost. Okay, far. Piger, var der noget, jeg ville spørge onkel Stribe om, før vi går? Nå ja. Onkel Stribe, kan du huske, at du tabte et skattekort, dengang du var lille? Husk det. Jeg glemmer det aldrig. Jeg har det stadig i min pung. Hurra! Her, se selv. Hurra! Onkel Stribe, hvad er skatten? Jo, da vi var børn, havde vi det bedste legetøj i hele verden. Det var... Far, jeg skal tisse. Kom nu. Et øjeblik, Muffin. Men jeg skal tisse. Ja, beklager, piger. Vi må smutte. Tab det nu ikke. Farvel, Bluey. Farvel, Bingo. Farvel, Muffin. Se, Bingo. Vi fik endnu et stykke af kortet. Vi mangler kun det sidste. Hurra! Vågn op, piger. Onkel Rod er her. Vent, du kan ikke komme forbi. Hvad? Hvorfor ikke? X er stadig deroppe. Nå, men jeg vil åbne døren. Og I skal huske at spørge onkel Rod om skatten. Nej! Hallo? Er der nogen? Er du møder som bagved? Okay, jo. Okay, kom så. Hvor er onkel Rod? Hallo? Er der nogen? Vi er her, makker. Hvad så? Sprinklerne er tændt. Og? Jeg har lige fået nyt hår. Vi må endelig ikke ødelægge din flotte frisyre. Okay, vi kommer og redder dig.
tilbage! Skynd jer! Sørens, vandhanen er på den anden side. Måske kan vi flytte bænken og hoppe over buskene. Onkel Rod! Onkel Rod, tog du skattekortet med? Det gjorde jeg. Jeg har også taget din julegave med. Men det er april. Ja, undskyld, den kommer så sent. Pluddergøj! Det er den nye model åbenbart. Nu med 100% mere pludren. Hvor skønt. Denne episode af Bluey hedder Pluddergøj. Hvad har du gjort? Hvad? Nu skal vi også gemme den her. Vent, gemmer I legetøjet? Ikke alt legetøjet. Bare lige den. Brutalt. Mor, far, se hvad Pluddergøj kan. Jeg er sulten. Den stemme! Jeg er sulten. Jeg er sulten. Hvad skal vi give den? Giv mig sunde ting. Giv mig sunde ting. Hvilke sådan ting? Kom, vi kigger i køkkenet. Hvad vil Pluddergøj spise af sunde ting? Måske frugt, gulerødder, asparges, edamamebønner. Gulerodshorn. Jordbær er sunde, er de ikke? Rigtigt stump. Tag dem. Flot klaret. Jordbærne er i hus. Nu kan vi give den til Pluddergøj. Så er vi her. Nu kan vi fodre vores fugleven. Nam, nam, nam. Chip, chip. Dejligt, det er overstået. Jeg er sulten. Igen. Giv mig pivende ting. Giv mig pivende ting. Værsgo, min ven. Far, den piver ikke. Ja, det opdager den aldrig. Mwah, mwah. Giv mig pivende ting. Giv mig pivende ting. Godt klaret, Marker. Det her er din skyld. Vi skal finde noget, der piber. Hvad med en badeand? Ja, ud på badeværelset. Kom så. Anden er nede i badekarret. Lad os bruge skamlen, så vi kan nå kanten af badekarret. Vi skal have anden. Pas på, Bingo. Du bliver våd. Ja. Hvis vi tænder for vandet og fylder karret op, så flyder anden op, så vi kan tage den. Det virker. Sådan. Nu kan vi fange anden. Sådan. Et styks pibende and. Nu skal vi give den til Pluddergøj. Vi har fundet noget pibende til dig, Pluddergøj.
Nam, nam, nam. Chip, chip. Py. Men i det mindste er det lærerigt. Jeg er sulten. Stop det nu! Giv mig smukke ting. Giv mig smukke ting. Noget smukt. Blomster! På terrassen! Kom så! Kom nu, vi skal finde en smuk blomst ude på terrassen. Den her blomst er smuk. Bluey, den er næsten død. Nej, den er ej. Den skal bare vandes. Okay, unger. Der er en vandhane her, hvor vi kan fylde den. Godt. Fyld til randen. Hurra! Plante, den vokser. Godt klaret alle sammen. Nu kan vi fodre bæstet nedenunder. Giv mig smuk. Værsgo, Pludergøj. Her er noget smukt. Nam, nam, nam. Chip, chip. Vi klarede det. Hurra! Okay. Det var også nok for i dag. Unger, tager I Pludergøj med ind på legeværelset? Okay, mor. Hvad? Pigerne elsker den. Men de får da lidt motion. Jeg skal nok betale. Mor, far, hjælp! Pludergøj er gået amok. Fang den! Åh nej! Kom, vi prøver igen. Åh nej! Chip, chip. Hold godt fast. Farvel til Pludergøj, håber jeg. Unger, I skal huske at spørge onkel Rod om kortet. Nå ja. Onkel Rod, må vi se din del af skattekortet? Selvfølgelig. Jeg har det her i pungen. Jeg kan huske, da vi begravede skatten. Det er en sjov historie. Giv mig firkantede ting. Ej, Hey, min pung. kortet. Efter den! Movie Games. Like and subscribe. Der. Den smutter ovenpå. Kan den gå på trapper? Til dagligstuen. Okay, hvor er den? Jeg kan ikke rigtig lide, at her er så stille. Måske skal vi tjekke skabene eller andre mulige gemmesteder. Vi fandt den. Vent. Er den nye pludregøj ikke rød? Jo. Hvilken pludregøj er det her? Det ligner den far sagde gik i stykker. Gør det? Ja, vi skal finde vores nye pludregøj. Jeg tror, jeg kan høre den. Hvor kommer lyden fra? Den er vist nedenunder igen.
den! Fang den! Den må ikke stikke af. Hurra! Der er den! Hurtigt! Fang den! Jeg har den! Åh! Vi klarede den! Altså, hvornår løber batteriet tør på den tingest? Forhåbentlig snart. Hurra! Det var afslappende. Et stykke af kortet, som lovet. Tak, onkel Rod. Tænk, at du har haft det i alle de år. Selvfølgelig. Mit hår ser brandgodt ud på billedet. Bluey, vi har fundet de 3 dele. Nu kan vi læse skattekortet. Hvad står der? Jeg ved det. Det er floden. Gemte I skatten ved floden? Seriøst? Ja, seriøst. Kan vi tage derhen? Ja, til skatten. Hurra! Troede, at den var på taget, men så faldt den ind gennem køkkenvinduet og begyndte at snige sig rundt i huset. Og vi vidste bare slet ikke hvad. Mor, kan vi tage hen til floden? Ikke nu, unger. Bedstefar er på besøg. Vi havde jo aldrig prøvet at fange et af de her væsener før. Mor? Bluey. Skal jeg ikke lege lidt med dig, så mor kan fortælle færdig? Okay. Bluey, vi kan lege. Okay. Vent lidt. Ja, magisk xylofon. Jeg troede, du ville hjælpe. Den må du selv klare. Frys. Denne episode af Bluey hedder Skatten. Hvad er der sket med ham? Det er børnenes magiske xylofon. Når de slår på den og siger frys, så skal man stå helt stille. Hvor længe? Indtil de slår på xylofonen igen og siger, tør op. Det lyder hårdt. Hvorfor kan de, der ikke er frosne, ikke bare redde den, der er? Altså, det leger vi ikke normalt. Men vi kan prøve. Men hvordan tør vi folk op uden xylofonen? Vi kan bruge vores haler. Hvad? Kan vi prøve igen med de nye regler? Ja da. Lad os tage en prøverunde. Du kan øve dig på mig, hvis du vil. Jep, bedstefar er fuldstændig frossen. Nu skal vi prøve at tørre ham op. Igen! Igen? Så vi er sikre på, at vi kender reglerne. Okay så, unger. Godt klaret. Bedstefar er bundfrossen igen. Kom, vi dasker til hans hale for at tørre ham op. Jeg kan lide de nye regler. Det tænkte jeg nok. Jeg springer den næste runde over. Hvis jeg fryser og tør igen, så ender det med, at halen falder af. Mors og fars tur. Skønt. Skønt. Jeg elsker de nye xylofonregler, men kan vi tage hen til floden nu? Hvorfor er I så interesseret i floden? Der er en begravet skat. En skattejagt, hva'? Jeg kan da hjælpe jer. Vil du? Har I jeres udstyr klar? Udstyr til skattejagten? Det er bedst at være beredt. I skal finde en skovl, insektspray og nogle skraldeposer. Far, hvad skal vi bruge de her skraldeposer til? Hvis det regner, mød mig ved postkassen, når I har fundet det hele.
Okay, unger, I hørte, hvad bedstefar sagde. Vi henter tingene. Hurra! Lad os gå ud i køkkenet og hente skraldeposerne først. Vent, hvor lagde vi dem egentlig? Jeg lagde dem højt oppe, fordi pigerne brugte dem som faldskærme til deres bamser. Hent en stol, så kan vi nå dem. Vi fandt dem! Hvad så nu? En skovl. Der må være en i baghaven. Kom, vi går ud. Der er skovlen. Ej, hvorfor er den helt deroppe? Vi vil bygge et bjerg til Tæppeøen. Okay, så må vi hoppe langs siderne af bjerget for at få fat i skovlen. Hurra! Okay, poser og en skovl. Så er vi klar. Vent, Hvad er der, Bingo? du glemte insektsrain. Nå ja, hvor har vi nu lagt den? Jeg tror, den er på vores værelse. Hvad i alverden laver den på? Nå, glem det. Vi må gå op og kigge. Der er den. Hvordan skal vi nå den? Vi kan hoppe i sengen for at komme højt nok op. Bare vær forsigtige, okay? Okay, kan vi tage hen til floden nu? Lad mig se. Nu skal vi finde Skraldeposer, bedstefar. skovl og insektspray. Det var det hele. Hvordan gik det? Har I fundet det hele? Ja! Sådan, så skal vi på skattejagt. Så det her er floden, hva'? Det minder mig om krattet, du legede i, Chili. Ja, faktisk. Ved du, hvor vi skal hen? Kan du se det træ der? Vi skal den her vej. Kom nu, kom nu. Vent lidt, I to. Vær nu forsigtige, lover I det? Ja, pas på gasolopenterne. Ej, de findes altså ikke. Okay, jeg fører an. Se jer nu godt for at passe på alle sammen. Men han ved ikke, hvor vi skal hen. Jeg har kortet. Kom nu. Vi må hellere følge med. Kom så, Bingo! Bedstefar har fundet en genvej gennem floden. Men vandet er for dybt. Vi må finde en anden vej. Vi må holde os i vandkanten i stedet.
Vi kan hoppe derhen på stenene. Der er for langt. Hvis vi flytter stenen der, så kan vi nå derover. God idé. Nu kan vi hoppe fra sten til sten. Pas på de glatte sten. Hov! Jeg gynger. Vi må hoppe over grenen der for at komme hen til stenen. Afsted. Forsigtig. Godt klaret alle sammen. Hvad så nu? Vi er tæt på. Vi skal op på skråningen. Er du klar, Bingo? Yep. Der var I endelig. I har vist taget en omvej eller to. Langsomt, men sikkert. Kom, vi skal videre. Vi må følge stien, der går ind mellem træerne. Men hvordan ved han, hvor vi skal hen? Okay, vi er der næsten. Nej. Myg! Hurtigt, insektbrain. Ja, vi redder dig, bedstefar. Hey, tak for redningsaktionen. Godt, du huskede en sexbrain, far. Hvad er der derhenne? Floden er... Hvad er der sket? Det er vist lang tid siden, der har været nogen her. Hvor trist. Her plejer jo at være så smukt. Ja, der er kun én ting at gøre. Kom nu, skatten render jo ingen steder. Hvad skal vi? Vi kan starte der, hvor der er helt tørt. Det ser ud til, at noget blokerer for vandet. Vi skal fjerne alt skraldet. Vi kan starte med at fjerne tingene på venstre side af floden. Det er heldigt, at vi har skraldeposer med. Jeg holder den, så du kan samle skraldet og kaste i. Her ser allerede pænere ud. Se lige spagområdet, unger. Der er mere skrald, vi må samle op. Der er stadig plads i posen. Jeg bliver her, så kan du kaste skraldet. Kom nu. Nu er her smukt. Virkelig. Og et skuldre alle sammen. Det er bare... har ser bekendt ud. Det minder mig om dengang vi... mand! Det er jo lige her. Hvad? Er vi her? Vi er der næsten. Seriøst? Ja, seriøst. Hurra! Det er lige herhenne. Kom med mig. Den her vej. Deroppe. Bare det er for højt. Der er nogle sten her. I kan bygge en trappe med dem. God idé, far. Kom, unger, vi klør på. Vi klarede den. Hvad så nu, bandit? Den her vej. Følg med. Der er en sten i floden. Vi kan hoppe over på den. Ja, vi må håbe, den ikke gynger. Vi er der næsten. Nora, stenen er gigantisk. Hvordan kommer vi over? Vi må bruge alle vores kræfter og samarbejde. Kom, venner. Vi skubber på samme tid. Ja, far.
Vi klarer den! Hurra! Uha, den var tung. Kom, det er lige rundt om hjørnet. Vi skal bare over vandet og over på øen der. Sagde du ikke, at vi næsten var fremme? My movie game. Like and subscribe. Hey, Kan du se den? hey, Det er den bedste ferie nogensinde. ikke endnu. Aha, der er noget her. Er du klar? Det er ikke en skat. Det er bare en gammel dukke. Hey, det er en actionfigur, ikke en dukke. Det er Powerbloke, vores yndlingslegetøj. Hvis han var jeres yndlingslegetøj, hvorfor begravede I ham så? Vi blev nødt til det. Hør her. Powerbloke var den sejeste actionfigur i verden, men vi var 3 om at dele ham. Gjorde I så det? Nej, slet ikke. Vi skændtes altid om, hvem der måtte lege med ham. Som regel var det mig og Rod, der vandt, fordi vi var de største. Det var ikke fair. Sådan er brødrestump. En dag havde vi et stort skænderi. Så stort, at vores far sagde, at han ville fjerne Powerbloke. Hvad gjorde I? Vi besluttede os for at gemme Powerbloke et super hemmeligt sted. Vi tegnede et kort og delte det i 3. Planen var at tage tilbage og grave ham op senere, men vi glemte det. Det var jul, og vi fik en masse nyt legetøj. Jeg glemmer aldrig mit legetøj. Sikkert ikke, men du vil da indrømme, at det er en temmelig sej skat. Vent bare til Stribe og Rod ser det her. Okay, unger, vågn op. Vi tager til stranden om 5 minutter. Hurra! Bingo. Har du husket at børste tænder? Jeg glemte det. Okay, vi løber om kap ud på badeværelset. Ja! Hvad er der galt, Bluey? Du har været stille siden floden. Det er bare... Vi har spildt hele ferien på at finde en skat, som slet ikke var rigtig. Bare noget gammelt legetøj. Beklager, skat. Det er den værste ferie nogensinde. Ikke alle skatte funkler eller er lavet af guld. Nogle ting er bare skatte, fordi de er fyldt med gode minder. Det er mig og Bingo, der leger holde oppe. Nå ja, parken. Jeg kunne godt lide de kostymefar. Ja. Det er pludregøj. Godt, at vi kunne fange ham. Og se der. Bingo og jeg klarede alle de mange svære spring. Jeg er glad for, at du fandt dit gamle legetøj, far. Tak, Bluey. Der er ikke nogen billeder på den sidste side. Nemlig. Den har vi gemt til i dag. Hvad siger du? Er du klar til en sidste feriedag? Ja! Gekse, du klarer den. Hurra! Okay, unger. Vi skal på stranden. Ja! Bluey, det er den bedste ferie nogensinde. Hurra! Godt klaret. Du gennemførte episoden. Nu kan du lege magisk xylofon. Du fandt skatten. Jeg ved, hvor resten af kortet er.